Den mørke tid er over os, så Herren en kære vil sammen med Åben Kirke bringe lys og varme, så det kan mærkes helt ind i sjælen. I år forsøger vi julen for op til 500 familier, som rent økonomisk ikke kan overskue denne højtid. En af dem er Lene, som bor sammen med sin 6-årige datter i Blåhøj, og vi har været med helt fra morgenen af, da de to gjorde sig klar til at komme til julepakketur her i Åben Kirke. Ah, kan du huske Henny med hønsene? Ja, det bliver spændende at se, hvad de så har fundet på i år. Og så er der jo guf ved bordene. Har du fået dem på? Det var godt, skat. Så er det faktisk klar. Altså, det var jo virkelig stort. Altså, vi kommer derop, og der er pyntet, og man bliver budt velkommen. Og jamen, Susanne, hun ser jo alle de her flotte lys, og så kommer juleshowet, og det er bare helt vildt dejlig stemning at være i nærheden af, og føle, at der virkelig er nogen, der er der til at glæde en i juletiden. Det er ikke ligesom den ene gang, da jeg har modtaget julehjælp, hvor man får sådan et check ind ad døren, og så er man bare sig selv, men man møder virkelig den her hjertevarme. Det er rigtig dejligt. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til igen at opleve den her glæde og opleve, hvad de har fundet på i år af underholdning til børnene igen. Det er glæden til at se, hvordan børnene bliver budt op til tingene, hvordan de bliver budt. Normalt så er jeg vant til, at man skal blive på sin plads og sådan noget, men der er rigtig meget stor plads til børn og livlige børn, så de netop kan få lov til at gå op til scenen og sådan nogle ting. Adam. Hvis du kigger og bukker og smiler, så klapper de af dig. Tusind tak for hjælp. Jeg blev virkelig benåret over, hvad der kan være i sådan en kasse. Det var helt vildt. Altså, jeg fik samlet det hele hjemme på køkkenbordet og taget billeder, så de der få venner, jeg har, jamen, de blev simpelthen... Prøv lige at se, hvad jeg har fået. Det var virkelig stort. Det havde jeg slet ikke forventet. Kan du... Så er de derovre, så kan du godt løfte dem. Yes. De går op tværs. Hvor er der skøj, eller hvad er kort på? Så det, at der er nogen, der virkelig kærer om os og har lyst til at være i nærheden af os, og sådan noget, det betyder rigtig meget.